God søndag. Så er det blevet rigtig morgen. Jeg har lige ligget og fået en halv time på øjet, men ikke sovet nu. Jeg ligger og ser Star Trek. Den er 10 år ud. Jeg vil ikke tænde noget lys, mens jeg laver video. Så det er sådan en ny lang sommerdag. Man kunne i masse dag. Man kunne hygge på en campingplads. Man kunne sejle ud på vandet. Man kunne cykeltur. Man kunne også flyve, hvis man er pilot. Kommer der også nogen, der skal flyve svævefly i dag. Alle mulige svæveflyklubber over hele landet. Det er søndag. Alle flyveklubber. Super flot. Folk skal ud og flyve. Man kan sejle og sådan noget. Der er folk. Der har sejlbåde, som har oppe, de vågner op nu. De vil rigtig vågne op. Man vågner tidligt, når man sover en båd, tror jeg. De er sådan på vej til at vågne nu og skal op til bageren og få fat i morgenbrød og lave kaffe og sådan. Dem, som sover på båden, man vågner tidligt på sådan en båd, det man lægger nok ikke sove til klokken 10. Der er meget lyt i sådan en havn også og sådan. Campingplads sover nok lidt længere. Nok ikke, hvis der er børn. Små børn, de er altså op allerede nu. Jeg tror, de står op tidligt, børn, de vågner. Så leger de altså og løber rundt og roer og sådan. Så vi leder efter mit glas. Og der er også nogen, der har været drukket hele natten. Der er mange tusindvis af unge mænd. 10.000 af unge mænd har drukket hele natten. Og været på natklub. Og der lukker jeg klokken 5 om morgenen. Jo. De er nærmest først kommet hjem nu. De kommer hjem klokken 5-6 om morgenen og så. 3-4-5-6 om morgenen. Dem som er det der techno og tager efterhjælser på morgen. Der er sådan nogle morgen-techno-klubber, der nærmest åbner klokken søndag morgen, der klokken 8 og så. Der er nogle Amager-bio eller sådan. Techno, de der åbner nærmest klokken 8 om morgenen og så. Morgen-techno. Står folk der og har været på stoffer hele natten og så. Stopper helt andet, står det der. Danser det. Og jeg får ekstra sig hele natten. Jeg står der. Så det skal vi ikke. Det er der også nogle mænd, der gør. Min alder der på Ibiza og sådan noget. Tager ekstra sig og sådan noget. Og danser op, house og sådan noget med de unge og sådan. For at være sammen med unge kvinder der. Unge kvinder på mellem 20 og 30 år, som fester sig. Der er så mænd på mine alder også, der godt kan lide. Og feste mellem unge kvinder så. Så jeg vil lige har nogle penge, der skal tages tilbage og sådan. Det er mig at tage, der er det. Jeg vil gerne være fri for dig sådan. Så hvis det ikke skal fortsætte resten af mit liv, så er man nødt til at betale eller ned til nul, hvordan man bruger det. Jeg skal ikke bruge det der kredit og det der. Fordi selv, det er ikke særlig mange penge, det er 20.000 kroner, men det er mange penge for mig, fordi jeg er på førtidspension. Hvis jeg havde lavet en kredit på 40.000 kroner, så ville jeg tage mig 5 år og betale tilbage og sådan noget. Altså 40.000 kroner, det er nærmest 1.000 kroner om måneden i 5 år, 48 måneder eller sådan. Nej, det er det ikke, det er 48 måneder. Og det tager simpelthen så lang tid at betale tilbage. Det tager flere år at betale tilbage og sådan.
Og det er svært, når man har lav indkomst, så mangler man automatisk. Men der mangler automatisk hver måned, mangler man penge og sådan. Så udover at man har en lav indkomst i forvejen og mangler penge, jamen så ud af de penge, man mangler, skal man til at betale flere tusind kroner. Så. Så, men du, det er også helt ekstremt. Jeg har været oppe på 6-7.000, der er jo stadigvæk. Jeg skal stadigvæk betale over 6.000 kroner. Så det er derfor, jeg ikke har nogen penge. Så. Så jeg skulle lave noget flyvideo i dag. Det er godt, at jeg må springe den her dag over der, fordi jeg sovede 2-3 timer eller sådan. Så må drop den her dag. Må gå i seng igen. Jeg må ligge og hygge mig op og lave sit Star Trek og så. Jeg er på en lav førtidspension. Og så skal jeg betale så mange penge, det er jo helt vildt. Jeg skal betale 2.700 til den der shopkredit. Jeg skal betale 1.400 til Raskat. Det er 1.400 til kasker. Det er bare alene de to ting er 4.100. Og så 1.200 kroner raskat. 5.300, så kommer der 200 kroner andet der. Ja, den her mobil, det er 100 kroner på måneden også. 5.500 kroner så. Og så er det faldet 1.000 kroner. Men det kan falde minus 2.700 kroner. Så til oktober skal jeg stadig betale. Til 1. oktober skal jeg stadig betale det der næsten 3.000. Så det skal jeg jo hele tiden. 3.000 kroner med restskat. Der er det 1.400 kroner, det der plus 1.200, det er jo ja, det er 2.600, og så 200 til noget andet. Ja, det er jo så 2.800. Så det er 2.800 om måneden, eller næsten 3.000 om måneden. Også de næste to år. Det er altså mange penge. Så. Så det er altså ikke så godt. 3.000 om måneden, det er 100 kroner om dagen til gæld og sådan. Det er bedre end det var det dobbelte, men det er hvad det kan blive nu. Så må jeg jo så. Men min YouTube-penge dækker sådan halvdelen. Nej, min YouTube-penge dækker det YouTube-penge, hvis jeg får 3.000 YouTube-penge, hvis jeg får lidt under 3.000, så dækker det jo min gæld. Dækker det afdrag til restskat plus min afdrag kasker det. Så det er svært, du kan også sige 3.000, men det er 3.000 om måneden igen. Cirka 3.000 om måneden i afdrag. Næste to år også. Det kan så falde med 1.600 kroner, når jeg er færdig med det kamera også. Jeg betaler 100 kroner om måneden på det også. Og 100 til min mobil og sådan. Så kunne godt flytte til sådan en lille elværelses også. Men der er ikke nogen her, der er ikke sådan nogen billige elværelses til 3.000 om måneden og sådan. Så, men jeg har ikke sovet, jeg kan ikke tage stilling til sådan ting nu. Jeg har ikke sovet nat og sådan. Så.
Så betaler i hvert fald. Betaler der 1. august, må tage et måned gang, og det er så mit plan at få betalt 1. august. Sætter en streg her, så må det gå, som det går. Og så kom igennem august måned, kom igennem august, få fat i YouTube-penge. Betal en gang mere den 2. september. Og så kom frem igennem september, og så oktober, så må jeg finde ud af, hvad jeg skal til efter oktober og sådan noget. Så må jeg bare betale, og så kom frem til oktober. Og så må jeg finde ud af, hvad vi skal og sådan noget.